Jeg havde jo et fuldtidsjob, og når jeg kom hjem, det eneste jeg tænkte på, det var at få mine ben op, fordi jeg var simpelthen så træt i dem. Så altså min dagligdag, det smerter hver dag, det smerter ind og ud af bil, det smerter op og ned ad trapper, og når jeg vågner om natten, har jeg ondt i knæet. Ja, det var besværligt, bare næsten groft sagt, at bevæge sig, uden man havde ondt. Jeg deltog ikke i ret meget. Jeg ligesom orkede ikke at komme hjemmefra igen, fordi at det gjorde så ondt. Jamen, jeg snakkede med Johnny heroppe fra fysikken. Det er der en mulighed for dig med dit knæ og de skader, jeg så havde i det, og vi snakkede lidt frem og tilbage. Der tænkte jeg, hvis det er godt, så er det for godt, altså til at være sandt, ikke? Så var jeg heroppe til noget kontrol og en gennemgang af knæet, hvor Johnny kiggede på mit knæ, og hvor vi blev enige om, at det var jeg en god kandidat til. Og det tog 2 minutter, 5 minutter, så var det overstået. Efter selve indsprøjtningen af det der artrosamid gik der cirka 3 uger til en måned. Så lige pludselig nåede jeg hen til et punkt, hvor det var, hvor er alle smerterne henne? Jeg har ingen problemer, når jeg går. Jeg har ingen problemer, når jeg skal sove. Jeg har heller ingen problemer, når jeg sidder ned. Og kan også gå længere ture, end jeg har kunnet. Min livskvalitet er jo forbedret med 1000%, for at sige det mildt. Jeg kan varmt anbefale det. Det er godt.